Vi vil gerne lave et bevis for nulpunktsformen, og dette vil vi gøre ved, at vi bruger vores nulpunktsform, som er x lige med minus b plus minus kvadratroden af b i anden, minus 4ac over 2a. Det vil vi gerne have til sidst i vores bevis til at være en angrænsning. Så det vi gør nu, det er, at vi gør det modsatte af at dividere, nemlig at sætte 2a over på den anden side af lighedstegnet. Så det vil hedde 2ax lige med minus b plus minus kvadratroden af b i anden minus 4ac. Så vil vi gøre det, at vi vil have b over på den anden side af lighedstegnet også. Så det vil hedde 2ax plus b, fordi den kommer over på den anden side af lighedstegnet, lige med kvadratroden af b i anden minus 4ac. Så nu har vi så på den ene side 2ax plus b, og på den anden side har vi kvadratroden af b i anden minus 4ac. Så vil vi gøre det modsatte af kvadratroden, og det er at sætte det i anden. Så herover der sætter vi 2ax plus b i parentes, så vi kan gøre det i anden. Lige med b i anden minus 4ac, fordi nu har vi jo fjernet kvadratroden. Så det over på den anden side. Og det kan vi så også gøre på en anden måde, og det kan vi gøre ved, i stedet for at sige 2ax plus b, og parentes igen, 2ax plus b, lige med b i anden minus 4ac. Så har vi så 2, og det kan vi gøre på begge måder. Det var bare lige for at repetere det. Det vi vil gøre nu, det er, at vi vil gange parenteserne med hinanden. Det vil sige, at vi ganger 2ax med 2ax, som giver 4 a i anden, x i anden. Men for at gøre det nemmere for os selv, så skriver vi 4a x i anden. Plus, så ganger vi 2ax med b, som giver 2axb. Derefter så ganger vi b med 2ax, som giver b 2ax. Og derefter ganger vi b med b, som giver b i anden. Nu vil vi så regne dem sammen. Det jeg gør nu, det er, at jeg lægger mærke til, at der står 4a foran tegnene. Derfor vælger jeg at sætte 4a gange med parentes ax i anden plus bx plus c lige med 0, da vores plus b i anden minus b i anden går ud med hinanden. Det vi gør nu er, at det modsatte af gange er at dividere. Derfor sætter vi, hvis vi glemmer at have parentes, så den ikke skal ganges, plus bx plus c lige med 0 divideret med 4a, da det er det modsatte af gange. Og det giver 0.